Hej YouTube, og i dag vil jeg lave en YouTube-video, hvor jeg spiller noget Gario. Ja. Jeg er ikke så høj level igen. Jeg er level 14. Jeg har spillet en lille smule. Så ja, jeg er ikke den bedste. Så men min kanal kommer nok til at handle sådan noget om gaming og ja, sådan noget meget med gaming. Ja. Jeg vil også skrive noget i kommentaren om hvad jeg skal spille, for eksempel noget CSGO, købe et kamera, et nyt program, en Bandicam. Jeg synes faktisk, Bandicam er fint godt. Så jeg kun optage i 10 minutter, men det er ikke fint godt. Fuck. Jeg ramte den forkerte, mand. Ups. Okay. Okay, jeg stopper, eller pauser lige videoen, og så kommer jeg tilbage, når jeg har fået lidt mere Mars. Så er jeg tilbage, jeg har fået skaffet lidt Mars. Så ja. Nej, de fucking timer. Kan jeg alligevel ikke få Mars. Så ja. I må også sige noget, hvis jeg skulle lave noget. For eksempel købe et nyt kamera. Lave en vlog. Ask me. Eller noget. Fuck. Prøv lige at time med ham det. Prøv lige at skrive sol, men der var der ikke plads til. Okay, jeg skaffer lige lidt mere Mars igen. Det er ikke så sjovt, når jeg lige starter, så jeg er tilbage. Okay. Ja, jeg har fundet en, hvor der næsten ikke er nogen inde på. Godt. Så kan jeg hurtigt komme på leaderboardet. Min plan er, at jeg bare skal komme på leaderboardet. Det er bare min plan til videre. Og yes, der er bots. Jeg har spillet det lidt, så ja. Det er for det meste, der er bots inde i party. Eller så en gang eller inde i FFA. Så. Hvis I rigtig gerne vil spille med bots, så gå ind i Created Party. I kan ikke selv, eller det er meget svært at lave jeres egen, men eller ikke for nogen, men det synes jeg i hvert fald, det er svært at lave ind. Men ja. Oh fuck, hvor nice. Skal vi have lort spille for sin team. Ha! Nej, så rammer den ikke. Jeg gætter på, at jeg har fundet ham der botsen. Han der pro-Turk-split. Nogle gange går botsen rundt omkring, eller så en gang vil følge de efter ham, der har den. Okay, han er hernede vist. Alle botsene går ned til ham her. Pudsigt. Nå, det er ham, der har botsene. Klart. Midt om natten, dun, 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 dun. Midt om natten, dun, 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 dun. Okay, det er mærkeligt at se mig så. Fuck. Let me got you. Ikke dig. Du er seriøs. Det var så, hvis du var den rigtig seriøs. Fuck. Ham der er helt dernede, det er ham, der er botsen. Okay, nu har vi fundet ham, der er botsen. Eller så er han bare en stor bot. I don't know.
Don't know. I love it. Yeah. Fuck, jeg får easy mouse, easy mouse, easy mouse, easy mouse, easy mouse, easy mouse. Easy macaroni, easy macaroni, easy macaroni, easy macaroni, easy macaroni, easy macaroni. Fuck. Jeg har verdens bedste. Ingen har misset. Ingen. Og når jeg siger ingen, mener jeg ingen. Jeg har ikke misset nogen. Man, jeg håber I får en anden. Man, jeg vil få. Nå. Her gider jeg team. Routine. Så er ikke som han vil. Kan vi gå væk fra? Blå split, sådan der. Fuck. Easy mouse. Controlled. Jeg troede jo. Fuck, der er mange bots. Der hedder bare et eller andet. Fuck. Det kan være så stort. Der er så mange bots, der bare hedder Y, S, U, Z. Intet navn. De hedder bare et eller andet mærkeligt. Ellers er det min mor, jeg ved det ikke helt. Der er mange bots lige her. Ja, det var der i hvert fald lige før, var der. Man, ja. Jeg håber I får. Øj, jeg har bare haft musik i dag. Og så den sang, vi hørte der, den har jeg fået fra hjernen. Jeg ved ikke hvorfor, men det har jeg i hvert fald bare. Easy mouse. Det er bare dejligt at være hos ham her. Wow, hvor stor blev han lige så hurtigt. Bye, farvel. Jeg gider bare ikke være i sengen lige der. Det kan godt være, der er helt mange bots, men bare timers. Nej, det er ikke god idé, hvis jeg går ind nu. Fuck, han har bots. Fuck, han fik meget mas. Det er J. Nå, det tror bare, det var det for i dag, YouTube. Farvel. Hej. Skal jeg lige væk fra ham der. Farvel.